I denne video skal du se et eksempel på, hvordan man behandler koblede differentialligninger. Jeg har valgt et eksempel med henfaldskæde af radioaktive stoffer. Der er tre stoffer, N1, N2 og N3, der befinder sig i de tre kasser her. I radioaktiv henfald er der tale om en procentudvikling, altså en eksponentiel udvikling, sådan at den mængde, vi har af stoffet N1, hver time, der går, er der en vis procentdel af det stof, der forsvinder, og det gælder også for de andre stoffer. Man kan forestille sig tre radioaktive stoffer. N1 er radioaktivt, og N2 er radioaktivt, og N3 bliver stabilt. N1-stoffet vil omdannes til N2 med en vis henfaldskonstant, der hedder lambda-1. Og lambda-1 er sådan set procentdelen, der henfalder per time. Det er skrevet hernede, at lambda-1 er lige med 0,12. Det betyder 12% af stoffet her omdannes hver time, og vi vil regne i timer her. Og stoffet N2, til starten har vi ikke noget N2, men har kun N1, så i den første time vil der omdannes noget stof N1 til N2, og det er det, der kommer ind her med pilen, så en vis del vil blive omdannet fra N1 til N2, og N2 vil det også blive omdannet, når det så er dannet, vil det danne sig videre med en henfaldskonstant lambda-2, som her er beskrevet som 4% til stoffet N3. Man kan så opstille ligninger for den ligevægt, der er i systemet, eller den udvikling, der er i systemet, og det gør man herover. Der er vist de tre differentialligninger, der styrer den her proces. Der er N1, N2, N3, og her har vi ændringen af N1 per time, ændringen af N2 per time, og ændringen, altså tilvæksten, da det er Dn per time. Lad os se på etteren. Tilvæksten i N1, ja, der sker jo et fald, og det fald, det er den procentdel af N1, der forsvinder. Så der har stået minus lambda gange N1. N2 får noget fra N1, men også afleverer noget videre til N3. Derfor er der to led i differentialligningen her for N2. Så tilvæksten i N2, det er det, der kommer fra N1, den procentdel, der forsvinder, minus den procentdel af N2, der dannes videre til N3, og N3's tilvækst, det er jo det, der kommer fra N2, det står her. Sådan et system af differentialligninger her kan løses ved analyse eller bruge MABLE til det, eller ved at lave beregninger, matematiske beregninger med integraler og løsning af differentialligninger. En lidt lettere metode, eller en mere overskuelig metode, er at regne udviklingen ud ved simpel procentregning. Og det er vist, hvordan man gør det hernede. Sådan en procentregning af, hvad der sker i sådan en proces, kaldes en numerisk løsning af problemet. Man kalder det også en Euler-metode, og det er sådan en meget simpel metode til at lave en fremskrivning af, hvad der sker i det system her. Den numeriske metode vil jeg beskrive nu. Ja, i de grønne felter kan man indsætte tal, som så har indflydelse på regnearkets udregninger. Og vi starter med N1. Vi starter med 100.000 kerner af N1, og der er ikke noget N2 og N3. Og vi har nogle henfaldssandsynligheder her, 12% og 4%, og vi vil regne timerne frem her, og så se, hvor meget der er af N1, N2 og N3. Og jeg vil gennemgå de ligninger, der gemmer sig i regnearket her. Jeg starter med at lave en liste her med 0 og 1, og allerede ved første celle her laver jeg en formel, der siger, at vi tager det, der står i form i feltet ovenover, og lægger en til. Og på den måde så kopierer vi formlen ned, og så får vi timerne her. Og jeg har valgt fra 1 til helt ned til 95 timer frem, har jeg kopieret formlen. Så jeg starter med den. I feltet N1, der skriver jeg, at jeg tager tallet heroppe fra og sætter ind hernede. N2 er 0 til at starte med, så står bare 0, N3 er 0. Så det er jo startbetingelserne. Så går vi en time frem og ser, hvad der sker. Ja, N1, der sker en ændring i N1. Og det, der sker i N1, det er jo, at den ændring, der sker, det er, at vi havde 100.000 før, og så forsvinder der nogen, og det står op ved her. C20, det er jo dem, vi havde før. Og så gange lambda 1 gange C1, det er den del, der forsvinder. Og det kan man se herop, at hvor mange kommer der i næste time? Ja, dem, der var der i forvejen, minus dem, der forsvinder.
Og det er det, man kan sige, lambda 1 gange C20 her, og det vi havde i forvejen der. Så det vil sige, at her står en formel for, hvordan man kan udregne N1 ud fra de foregående oplysninger. Og N2, her skriver man så ligningen ind for N2. Det er altså dem, der var der før, plus dem, der kommer, minus dem, der forsvinder igen. Og N3, der står også, hvad der gælder her. Og selvfølgelig lige de første to perioder, så bliver der ikke dannet N3, fordi vi regner en time frem ad gangen. Så der skal først dannes noget N2, før vi får dannet noget N3. Og på den måde er modellen jo ikke sådan en kontinueret model, men mere sådan en diskret model, hvor man tager en time ad gangen. I næste linje, der kan vi se, at vi har en formel her, der gælder. Vi har en formel her, der ser ud til at gælde nu, at bruge tallene ovenover. Og vi har formel her og her. Så kan man markere de tre celler her. Markere de tre celler, fire celler her, og tage fat i enden og kopiere alle ned her. Derefter kan man lave et diagram, hvor man viser, hvad der sker med en 1, 2 og 3, når tiden går. Så ud af x-aksen her har vi tiden i timer, og på y-aksen har vi antal kerner. Og vi kan se, at den blå, det er 1'eren. Vi starter med en 1, det er den blå ved 100.000, og da den blå henfalder, og der ikke kommer mere af den, så falder den eksponentielt ned. Så det er en helt enkel eksponentiel henfaldsfunktion, vi har her. Det er anderledes med N2, hvor der ikke er noget i starten, men der bliver så dannet noget, der kommer fra N1, og på et tidspunkt er der rigtig meget af det, og derfor så begynder det så at henfalde her. Og N3, der bliver kun dannet N3, og ikke henfalder noget, og det bliver kommer fra N2, så der sker en stigning hele tiden her af N3, så vi ender altså med til sidst, at alt vores stof er omdannet til N3, og at både N1 og N2 er forsvundet. Det her er eksempel på en numerisk løsning af et sæt af koblede differentialligninger. Tak for det.